Og ham sangeren der, Johnson, kender ham der med den der... Jeg er lyst til at vinde og dreje dig, tænde og freje dig. Der er mange, der tror, at den sang handler om sex. Det gør den ikke. Den handler om, hvordan han tilbereder en fransk landkylling. Det er rigtigt, det der. Og jeg kan bevise det for jer. Babe, må jeg kigge forbi? For jeg ser noget, jeg kan lide. Selvfølgelig må du det, baby. Men jeg holder rundt på mit højre ben. Jeg har fundet håndbønnen dejlig vogn nede i isen som en defekt. Så jeg ligner en total rapperspasser og holder rundt på mit højre ben. Men jeg har fundet en fransk landkylling, som jeg har puttet op i min vogn. Som jeg har puttet ned i min morgen og taget med i mit grovkøkken, og så har jeg givet den lidt salt og lidt peber og lidt dild, og så... Baby, det lyder godt! Og så skal vi dyrke sex! Selvfølgelig skal vi det, baby, men jeg holder stadig rundt på min højre ben. Jeg har også lavet en dejlig forret, en dejlig gravet laks, som jeg har høvlet ud med min rødvalgskniv, og givet lidt salt og lidt peber og lidt dild, og arrangeret på et kongeligt porcelæn, så den tager så dejligt ud. Baby, det lyder godt! Og så skal vi dyrke sex! Selvfølgelig skal vi det, baby, men jeg holder stadig rundt på min højre ben. Jeg har også lavet en dejlig budding, som jeg har pisket og pisket, så man bare kan holde den op over hovedet, uden at den falder ud. Selvfølgelig skal vi det, baby, men kan du ikke lige kigge rundt i min crib, mens jeg holder rundt på min højre ben? Baby, vi ved jo godt, at det er et forældrekøb! Hvem fanden har sagt det? Det har vi godt hjælp! Quando, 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 quando! Jeg så... Opa, jeg ser dig. Mens jeg holder rundt på mit højre ben, så har jeg fundet ud af, at du ikke er andet end en starfucker. Du er bare en lille hoved. Du kan ikke være selvstændig. Fuck dig og alt, hvad du står for. Skal vi det, baby? Jeg handler hen mod på min højre ben. Nej, nu handler jeg på begge ben! Tak for hjertens gang! Tusind tak! Tak til jer! Ja, tak. Tak. Det er fantastisk show. Tak. Tak. Tak fordi I kom. Tak. Tak fordi I købte min DVD.